Så fik jeg sat tøj over. Tog Netto i stedet for Netto og Brugsen. Køb for 100 kroner hyggeting. Ikke noget slik. Lige at jakke, jeg skulle ikke gå til at varme. Lidt det med en vinterjakke. Og varmt og fugtigt derude. Så det blev 100 kroner, så jeg også købte pose chips, købte flødekartofler, så det til at kunne stege nogle pølser en på torsdag eller så, eller weekenden stege 4 pølser og flødekartofler. Så vi skal ned i vaskekælderen om en helst 20 i 5. Så skal vi vaskekælderen 10 minutter over så. Så man købte ikke noget slik, så der kom de ved på franske kartofler, kiks og cola, og gifler 10 kroner. Jeg har også købt rugbrød. Jeg kan bedst lide, den der brun sauce fra Netto. Vasketøjspose. Plastikpose. Husk om den skal hænge. Det skal jeg ikke. De to der skal hænge. Så skru den her. Ikke nu, men næste gang. Bare tøjet i tørretromlen. Så du skulle ikke have taget sokkerne, ikke? Jeg tror, det er yoghurt her. Det er brusen, der har det til 12 kroner. Noget pære-yoghurt, sodavand og rugbrød-kylskab. Så det er det største, det er det største glas, man kan få. Fandt lige fire pakker med distapuls og flødekartofler. Og kiks, gifler og sodavand. Jeg må ikke købe den her slik, det er belaster mine tænder. Jeg skal tykke af mange skade og flere ølmer.
for at jeg har købt det her.